Her har vi en HF Jensen PSLM. Det er en niveausonde, som kan bruges til at måle f.eks. grundvandstand i grundboringer. Den har en diameter på 16 mm, som gør, at den passer meget godt til de pejlerør, der bliver brugt i boringerne. Vores produkter er ikke hyldevarer. Hvert enkelt produkt gennemgår en række tests, så vi er sikre på, at kunden får et produkt, der holder alle specifikationer. Niveausonden den kalibreres eller testes ved, at der bliver påført noget tryk. Den har et robust design, og den tåler i hvert fald det dobbelte tryk, end den er specificeret til. For at sikre os, at niveausonderne ikke driver ved temperaturændringer, så udfører vi test på hver enkelt. Det foregår typisk i et bad med isvand og stuetemperatur. Mange af vores produkter de er udviklet sammen med kunden. En kunde kunne godt have et ønske om, at den her niveausonde skulle fungere optimalt i et andet temperaturområde, end de normalt er produceret i. Vi tester den i et andet område og kompenserer den, så den passer til kundens behov. For at holde den her niveausonde så smal, har vi lasersvejst alle samlinger. Når vi så har lasersvejst, så skal vi sikre os, at den er hermetisk lukket. Og det gør vi ved at påføre noget helium i bagenden af den. Alle testresultater gemmes i en database, så vi altid bagefter kan se, hvordan har den her niveausonde klaret sig igennem de forskellige tests. Når produktet er færdigt testet, så bliver det pakket og leveret sammen med et datablad og et certifikat, som viser, at det holder til specifikationerne.